Velkommen til TVM. Det her det er Lolland Falsters lokal TV. Vi er klar med en broget julebuket til dig, hvor vi starter op med musik af Nykøbing Falster Garden. De ønsker glædelig jul med første del af deres lille julekoncert. Og derefter er vi klar til sidste del af dilettantforestillingen Logik for Burhøns. Det er Idestrup-dilettanterne, der opførte den tidligere på efteråret. Så er der sådan noget som mus og rotter. Vi har et lille billede af dem her. Dem måtte man ikke kalde ved deres rette navn i julen. Mus og rotter skulle kaldes de små grå og de store grå. Vi skal også have anden og sidste del af Jul gennem tiderne på Lolland Falster. Og så skal vi tilbage i tiden til dengang, man måtte afholde julemarkeder. Vi skal besøge Horbelev Forsamlingshus. Vi slutter af med billeder fra Nykøbing Torv i 2015, for dengang oplevede man at få to juletræer på torvet, da det første blev fjernet på grund af julemarkedet, men det gav så meget opstand, at man måtte sætte et nyt juletræ op igen i midten af december. Rigtig god fornøjelse med TVM. Hvad venter vi på? Hvad laver vi her? Lad os tage afsted derhen, hvor det sker, for julemanden er kommet til byen. Og han har en bog, hvor navnene står på børn, som han ved var søde i år. Ja, julemanden er kommet til byen. Mary's Boy Child er skrevet af Jesse Hassan i 1956. Han var en amerikansk sanger, og jeg kan godt lide sangen, fordi at, den har en dejlig rytme, og når man spiller den, så skifter man toner på en meget behagelig måde. Thank you.
Feliz Navidad er spansk og betyder glædelig jul. Den er skrevet af José Feliciano i 1970. Og omkvædet er på spansk, og det handler egentlig bare om, at de siger rigtig glædelig jul og et godt nytår. Nu skal vi spille Muligvis Vej, som er lavet af Bamse, som var med i Brødre Mortensens Jul. Og den blev lavet i 1992, og jeg synes, den er god, fordi det er min fars yndlingsjulesang. Nu skal vi spille Sleigh Ride, som er den, jeg øvede mig allermest på i år, fordi der er nogle forskellige trommeting, man skal kunne have i. No.
Jeps, nu skal vi høre dansk bjælleklang. Den er lavet i 1857 til Thanksgiving af James Lord Pierpoint. Og der hed den One Horse Open Sleigh. Men ja, nu skal vi have dansk bjælleklang. Så vi kører. Kender du den om Rudolf? Den blev lavet i 1939. Grunden til, at jeg godt kan lide sangen, det er, fordi den handler om jul. Så er vi nået til sidste del af Idestrup Dilettanternes forestilling Logik for Burhøns. Men ja, jeg drikker i princippet ikke før efter kl. 13. Så
Sig mig engang. Har de aldrig hørt om globalisering? Globalisering? Ja, globalisering. Det spørger man da ikke en politiker om. Det er os, der har opfundet begrebet. Jo, men så må de jo også vide, at jorden er inddelt i tidszoner. Klokken er efter 13 på halvdelen af jorden netop nu. Hvad? Skal vi så straffes bare fordi, at vi har principper og tilfældigvis bor i Danmark? Det kan der faktisk være noget. Så bare en lille Her kan I se. Jeg fik ham. Se, her er Lidt. Ej, nu var vi da lige sluppet med ham. Hørte jeg nogen sige Lidt? Ja, hvis de vil vise mig afdøde, så skal jeg nok klare resten. Altså, uanset hvad Lidt måske vil sige, så har jeg altså ikke slået nogen ihjel. Jamen, jeg er ikke død, så fat det dog. Ikke død? Sig mig, tager I pis på mig eller hvad? Jeg er ikke død. Jeg står lige her. Nu stopper du. Det har Trunte jo nok mere forstand på, som gammel sygeplejerske, end du har, ikke? Når hun siger, du er død, så er du sgu nok det, du. Nå, ja, under alle omstændigheder, så har vi ikke nogen, der skal begraves. Det var dog ligget utroligt, altså. Ja, det er sandelig ikke nemt at drive en anstændig bedemandsforretning her i kommunen. Nå, jeg bliver i hvert fald nødt til at skrive en ekstra gang kørsel på regningen. Åh, de påstår så, at de ikke er døde, kan jeg forstå. Jeg står jo lige her. Kan du ikke se det? Jo, men 30 år i korpset, unge mand, har lært mig, at ting ikke altid er ligesom det ser ud til at være. Men det kan selvfølgelig bevise, at de er levende. Hvordan? Det ved jeg. Altså, lige de bløder ikke. Mm. Så vil Sofus måske... Ja, ja. Helt klart. Ja. Hvad sker der her? Han skød mig sgu. Så hjælp mig dog. Jeg har nok en tid, vil jeg tro. Jamen, jeg har et hul i kalenderen. Torsdag den 15. kl. 15.30. Hvad siger du til det? Torsdag den 15. Da er jeg sgu død! Nå, jamen, så husk lige at melde afbud, ikke? Her påstår stadig, kan jeg levende. Signe, vil du undersøge, om manden bløder? Jo, det vil jeg da. Temmelig meget endda. Hvad? Så er du altså ikke død? Din skisimultan! Rolig, Signe, rolig. Så. Og så hedder det altså en simulant, Signe. Ja. Ikke en simultant. Simulant! Ja. Jeg er ikke død, din enfoldige læs. Endnu! Rolig, Signe! Signe dog! Rolig! Og de er så levende! Så kan de jo godt gå. Nej! Hvad mener de med det? Jeg kan ikke gå! Du har jo lige skudt mig i ben, din idiot! Jamen, det var der jo en grund til. Sig mig engang, er jeg kun omgivet amatører? Her står jeg, midt i en alvorlig efterforskning. Jeg har ikke tid til den slags pjat med sådan en kværulant. Simulant! Sofus. Ja. Simulant. Ja. Og hvis du ikke går nu, så bliver du anholdt af obstruktions- og politiets arbejde. Obstruktion? Ja. Det havde været 100 gange nemmere at opklare denne forbrydelse, hvis de havde været død. Jamen. Det kan de jo nok se. Forbrydelse? Jeg har jo ikke stjælet noget her. Nej, det er der ikke nogen, der påstår, de har. Og de er selvfølgelig helt uskyldige. Ja. Og de har aldrig været straffet før? Nej, aldrig før. Altid kun derefter. Jeg kunne lugte betjentet på flere kilometers afstand. Vil det dermed antyde, at lovens lange arm lugter? Nej, selvfølgelig ikke.
Hmm? Det forekommer mig, at jeg har truffet dem før. Ja, det har du også i benet, dum svin. Og de kan så bevise, vil de påstå, at de aldrig vil have konflikt med politiet. Jeg blev tædet et par gange. Nå, anholdt! Jeg var altså faktisk i fængsel 2 gange. Men begge gange dybest set på grund af min tro. Nå, deres tro? Ja, ser du. Jeg troede, at ingen var hjemme. Ja, der er jo en risiko i alle job. Men vi kan jo nok indse, at det er deres skyld, at vi skal helt til Irak for at finde beviser, der kan fælde massemorderen. Massemorderen? Ja. Bare fordi en af hans offer tilfældigvis har overlevet, så kan den jo ikke lade en morder løbe fri omkring. Jamen, er vi helt sikre på, at det taler om en massemorder? Altså, lad nu de professionelle klarparagrafferne ikke. Man kan ikke stille spørgsmålstegn ved politiets teori, sådan bare lige. Ikke? Hvis Sofus nu mener, drejer sig om massemorder, ja, så tænk dog på hans karrieremuligheder. Mm. Ikke, kvinde? Jo. Ikke? Det er nøjagtigt fuldstændig ligesom de skide EU-modstandere, ikke også? De tænker aldrig på, hvordan vi politikere har behov for en lukrativ retrætepost. Sig mig en gang. Er du venstrehåndet? Ja, i den grad. Nå. Men det er nu bedre end at være højreorienteret, ikke? Kan du fortælle mig, hvor du befandt dig i februar måned 2003? Ja, det kan jeg faktisk. Fordi der var jeg i Schweiz sammen med konen for at stå på ski. Det gør vi hver år fra midten af februar til slutningen af marts. Mhm. Klokken? Nå, ja. Nå, den er gået stå. Men du er anholdt på mordet på Linus Rønborn. Jamen, anholdt? Jeg siger jo lige, at jeg var i Schweiz. Ja, det var han også. Og for øvrigt, så er de den eneste venstrehåndede, der er tilknyttet her til Pilegården. Jamen, jeg kender jo ikke overhovedet nogen, der hedder Linus, og jeg har overhovedet ikke noget motiv. Jeg har det. Linus var EU-modstander. Det er en masse morder! Ja, hænderne frem. Så fik de sådan her flere søforklaringer. Masse morder. Hørte jeg nogen sige masse morder? Ja, det var mig. Ja, så må der jo også være mindst et lig. Nå, Margrethe Vestklager, hvil i fred. Ja, det har jeg sandelig ikke tid til. Jeg står i en meget vanskelig efterforskning. Se, der kan vi jo så hjælpe jer af med Line. Ja, så hvor er de så? Hvem? Ja, Line selvfølgelig. Ja. Vi har ingen lig. Hør, sig mig en gang. Hvad gør I ved de døde herude på Pilegården? Ja, det var det selv samme sidst, jeg var herude. Ja, I har vel ikke lukket mig helt herude, uden at have en afdød. Det er da godt nok ikke nemt at drive en bedemandsforretning her. Han må være smuttet lige ud af døren, som du kom ind. Nå, ja, og hvad skulle det så hjælpe mig, om jeg må spørge? Ja, jeg kan jo ikke løbe efter ham og spænde ben for ham og så begrave ham, vel? Eller hvad har du tænkt dig? Han kunne ellers være nemmere at hente indhente, ikke? Fordi han var blevet skudt i benet. Så sidder jeg ham godt. Ja, men han blev det også en del. Ja. Men han kan nok højst være halvdød med den fart her på. Ja, og se, så er det jo sådan, at så er det så bureaukratisk med lovene, at så må man sandelig ikke begrave dem. Nej. De kunne jo ikke tage om dispensation. Ja, man kan ikke noget som helst nu om dagen, uden at have fået en dispensation. Og det er en god idé, hvis man lige kender nogen selvfølgelig også. Det er snart så bureaukratisk og så
korrupt. Korrupt alt sammen, ligesom i Italien. Jamen, det er jo på grund af harmoniseringen. Ja, og så på grund af arbejdskraften. Det er meget ressourcekrævende, sådan at sylte folks sager. Men vi i kommunen... Stopper du! Jeg vil ikke acceptere, at en mor mistænkt fører propaganda. Så bliver jeg måske skudt? Ja, det kan da absolut ikke udelukkes. Jeg har altid haft ryg for at have en meget kort lunte. Nå, hvorfor siger jeg det? Det er sgu da ikke noget at prate med. Du kan sgu da ikke sådan bare skyde mig. Ja, så må jeg jo søge en dispensation på efterbevilling. Jamen skyd ham nu bare. Jeg skyder nu bare fjolset, ikke? Hvad er det, de står og siger? Ja, skyd ham nu bare. Det sker der sgu nok ikke noget ved alligevel. Hvad mener de med det? Ja, de kan jo alligevel ikke ramme sig af det ud til. Mage til inkompetence skal man sgu da lede længe efter. Jeg rammer altid. Nå, ja. Og hvad så med ham ude på gangen? Ham er der sgu da kun ramt i benet. Hvor herre bevares. Det var jo heller ikke ham, der var massemorderen. Og I skal forestille og passe på os. Gud fader og fri at bevare mig. Det er jo ham. Det er jo ham her, der er massemorderen. Nå, ja, og hvad vil du så have, jeg skal bruge ham til? Ja, kan du måske lige fortælle mig det? Ja, for her, ham vil vi jo ikke skyde. Nej, så heller tag lige af os private entreprenører. Jeg må bede dem om at koncentrere dem, om de er allerede afdøde. Ja, der er sgu da heller ikke noget, jeg heller ville. Men det eneste lige, som ikke er forsvundet, ja, han stak af, dengang jeg kom. Ja, det er godt nok ikke nemt at føre en bedemandsforretning her i kommunen. Er der nogen, som er døde her, og som er holdt op med at trække deres vejr? Er der nogen, som er kreperet, som I måske hurtigt skal have kremeret? Jeg er byens bedste bedemand, yder gerne hjælp og ekspert i bistand. Vi har kister i Iben holdt, og med dejlig varme, hvis det bliver koldt. Og når så du er kuglet ned, skriver vi en regning i ro og fred. Hvis du ikke betaler den, ja, så graver vi dig nok op igen. Dødsannoncer i kirkeblad, tralalalalalalala. Det kan gøre mig så kisteglad, tralalalalalala. Nå, og hvordan har du det så? Udmærket. Er du sikker på det? Jo. Ja, det tænkte jeg sgu nok. Ja, I må undskylde, at sådan kommer dumpende igen, men der var ligesom noget bekendt ved gården og ved stedet her. Hov, det er mig, der er backup. Jeg har haft hukommelsestab i flere år efter en skivulykke i Schweiz, og jeg... Venus! Jeg er blevet anholdt for at have slået ihjel. Og ham den anden, der blev myrdet, trods alt var så rest, så han kunne stikke af. Hvorfor er jeg så stadigvæk i håndjern? Stopper du! Ham der kan jo ikke være Linus. Ja, selvfølgelig mine notater. Fanden. Ja, jo, her. Følg notaterne. Der kan Linus ikke være dværg. Så må der være en, der udgiver sig for at være ham. Der må jeg da lige gøre opmærksom på, at det er meget strafbart.
Nu er det jo sådan, Sofus, at jeg aldrig nogensinde har sagt, at Linus han var dværg. Jeg har tværtimod sagt, at han spillede kort. Spillede kort? Der er godt nok gået noget af en skuespiller tabt i ham. Men videre, så er det Ejner. Trundes første mand. Ja, men han stak jo hovedet ind i grønthøsteren, ikke? Nå, javel. Jamen, så er jeg sagen jo opklaret. Din første mand, ham har du aldrig fortalt om. Selvfølgelig har jeg da det. Ja, det må du bare have glemt. Glemt? Det er ikke sådan noget, man glemmer. Ja, jeg sagde jo ikke, at du havde haft hukommelsestab. Ja, så synes jeg altså, det virker mærkeligt, at det eneste, du går op i, det er det, som du siger, jeg ikke har sagt. Ja, det er sandelig højst usandsynligt. Ja, det vil jeg også mene, Holger. Linus, Holger er død. Død? Hører jeg nogen sige død? Hvor er livet? Holger var en fantasifigur. Jamen, det spiller jo ikke nogen rolle, hvad han var for en person. Alle skal jo begraves på et tidspunkt, og hvis han alligevel var død, ja, så er det jo ikke sekund for tidligt, vel? Ud! Ej, ved du hvad, det er simpelthen ikke rimeligt. Nu har jeg været herude 4 gange. Det er fandme også 4 gange for meget. Kan du så komme ud med dig? Ud! Ud! Er det til, I har lagt beslag på korpsets meget begrænsede ressourcer, uden så meget som at kunne præsentere en forbrydelse? Ja, og det må vi sige ja til, Sofus. Så har jeg spildt min tid. Spildt din tid. Nej, du har jo fået penge for det. Det er da meget værre her med publikum. Ja, de har sgu da betalt for at komme ind og se det en gang lort. Ja. Jeg ved om ikke det er ulovligt at opkræve penge for den slags. Ulovligt? Ja. Nej, ulovligt. Ulovligt? Nej, tænk dig på alt det, de har lært. Hvad skulle de da have lært? Ja, hvad skulle de have lært? Ja, hvad har de lært? Ja, hvad fanden har de lært? Ja, hvad har de lært? Ja. De har jo lært, at hvis folk ikke ved, hvad de snakker om, så kan de være nok så logiske, uden der kommer noget fornuftigt ud af det. Ja, det er sgu da logik for burhøns. Politikere og kriminalbetjente. Thank you.
Man skulle også huske at anbringe stål alle vegne i julen. For eksempel kunne man tage en kniv og stikke den ind i dørkarmen over stuedøren, eller ved stalddøren ved indgangen til stallen, eller andre døre. Man kunne stikke en le ned i sædbunken, eller en økse kunne blive stukket ned i mødingen. Og det gjorde man som en slags beskyttelse mod troldtøj og hekse, stål, binder, troldskab. For ellers så mente man, at trolde og hekse de var ude og husere juletiden. Det var også en lidt en farlig tid, så man beskyttede sig altså ved at sætte knive over dørene og stål forskellige steder. Man havde også en tradition, der sagde, at der var ikke noget jul, der måtte dreje rundt i juletiden. Møllehjul eller slibesten, maltkværne, rokkehjul og andre lignende ting, alt skulle stå stille. Ellers så fik man bullende fingre, og det var jo heller ikke rart. Det var også vigtigt, at man ikke bar julen ud af huset. Selv ved det korteste besøg et eller andet sted, så blev man nødt til at skulle indtage et eller andet. Og det kender vi jo godt i dag stadigvæk, når man kommer juleaften. Man kommer simpelthen ikke til at forlade det sted, før man lige har nyt en eller anden lille ting. Og det er altså en gammel tradition fra vores fortid på landet. Når man så kom på besøg juleaften, så skulle man altid huske og ønske glædelig jul, hilsen og sundhed og alt, hvad som kært er. Hvis man glemte det, så betød det faktisk uheld for dem, man kom og besøgte, og det var jo ikke godt. Så det skulle man virkelig huske. Så er der sådan noget som mus og rotter. Vi har et lille billede af dem her. Dem måtte man ikke kalde ved deres rette navn i julen. Mus og rotter skulle kaldes de små grå og de store grå. Og hvis man glemte det og kom til at sige mus eller rotter i julen, så betød det, at man ville få overflod af dem hele det næste år. Og det var jo altså ikke, det var ikke godt. Og det samme galt faktisk for lus og lopper. Dem måtte man heller ikke nævne ved navn i julen. Der skulle man sige utøj. Ellers kan I nok tænke jer til, at så ville man få i overflod af utøj det kommende år. Og det var jo i hvert fald ikke rart. Man kunne også bruge juletiden til at tage vejrvarsler. Dengang var der jo ikke meteorologer, der kom med en vejrudsigt i tv hver aften. Så man gik ud i julens 12 dage og iagttog, hvordan vejret var. Hver dag tegnede man en cirkel på loftbjælken, som bunden står og gør her. Og så markerede man med en skravering, havde det været skyfrit, havde det været regnvejr, havde det været tåget, hvad havde det været. Og når de 12 juledage var gået, så havde man simpelthen fået lavet sig en kalender for vejret hele det kommende år. Så kunne man se, at den tredje dag, den var så lige med marts. Der havde det regnet, okay. Det betød så, at marts ville blive regnfuld. Jeg ved ikke, hvor godt det virkede, men det var i hvert fald et forsøg på at vide lidt om, hvordan vejret ville blive i det kommende år. Der var også nogle vejrvarsler, som I måske kender. Man sagde, at julemørke giver sommertørke. En hvid jul, mente man helt bestemt, gav en grøn påske. Og en grøn jul ville give en fyldt kirkegård. Man mente også, at når klokken slog 12 julenat, så ville dyrene ude i stallen begynde at tale. Og så ville de hilse Jesus fødselstime ved at knæle i respekt for det lille Jesusbarn. Hvis man prøvede at snige sig ud og lytte til, hvad dyrene havde at sige, og prøve at iagttage, når de knælede, så kunne man komme galt afsted. Så der var aldrig rigtig nogen, der havde set dem gøre det, men man vidste helt bestemt, at det gjorde de, når klokken stod 12 julenat. Når man spiste sin aftensmad, så prøvede man også at høre, om kreaturerne ude i stallene gav lyd fra sig, mens man sad og spiste. Hvis de gjorde det, så var det tegn på, at et af husets medlemmer ville dø i det kommende år, eller i hvert fald blive ramt af sygdom eller ulykke. Og det var jo ikke så rart, så det var vigtigt, at man ikke hørte noget.
Efter man så havde spist sit julemåltid, så brugte rigtig mange at sætte en skål med risengrød op til nissen på loftet, så han også havde noget at holde jul med, og dermed ville være venlig stemt for overfor familien i det kommende år. Og det med nissen, nu sagde jeg, at jeg var nisseforsker. Nissen er altså en vigtig herre. Han er god at kende, og han er god at være venner med. Folk på landet har altid kendt nissen. Ikke som en julenisse, men som sådan en slags beskyttende husvætte, der havde været på gården, eller var på gården hele året rundt. Han tog sig af gårdens lykke, og han passede godt på dyrene, hvis man passede godt på ham. Man kaldte ham også for gårdboen, eller nis, eller nissen. De to sidste navne er udledt af drengenavnet Niels. Han kunne også hedde Nis Puk, men gårdboen eller nissen er nok det mest udbredte. Nissen opførte sig sådan set pænt hele året igennem og passede på gården, hvis man huskede at opvarte ham med en dejlig stor skål risengrød med en stor smørklat i. Der går historier om, at tjenestefolkene, der skulle bære skålen med risengrøden op til nissen på loftet, måske var kommet til at spise lidt af smørklatten, og så gik det dem altså rigtig galt. Det var så tog nissen hævn, det skulle man virkelig lade være med. Hvis nissen blev vred, eller han blev drillet, så kunne han godt finde på at forlade den gård, hvor han boede på, og flytte ind hos nogle andre folk, der manglede en nisse. Og det var rigtig uheldigt, fordi så tog han hele gårdens lykke med sig. Så det var virkelig vigtigt, at man stod så godt med nissen. I Væggerløse boede der en meget berømt folkemindesamler ved navn Karen Toksvær. Nogle af jer har måske hørt om hende. Hun har fortalt om nisserne på Nordfalster i 1800-tallet. Hun har nedskrevet et savn om dem, og det lyder sådan her. Nisser er kendt alle vegne. Det siges her, at når en mand gør mere fremgang end andre under lige forhold, så har han en nisse. I en by på Nordfalster havde to naboer hver sin nisse, men kun den ene mand gjorde fremgang, hvorimod den anden stadig gik tilbage. Men det kom så af, at den ene nisse hed Lystig, og den anden hed Pas på. Det var jo ærgerligt. Et andet savn fra Lolland fortæller om, hvordan man ikke altid var glad for nisserne. Man prøvede faktisk at skaffe sig af med dem. Savnet det lyder sådan her. En gård på Lolland var svært besat med nisser. En karl på gården lovede at skaffe dem bort, og han bad om, at bryggerskedlen måtte fyldes og hedes. Da det var sket, kom 5 nisser frem, krøb op på kanten af kedlen og skulle da til at titte ned for at se, hvad det var. Kalen havde imidlertid indbundet sig i et stort halmknæppe og kom således ind i bryggerset. Nisserne så på ham og sagde, strå går, strå går, og ventede sig ingen fare, før en kalen var henne ved dem og styrtede dem ned i kedlen alt sammen. Siden så man ingen nisser på den gård, fortæller savnet. Og det kan man jo sådan set godt forstå. De var blevet kogt. Det var ikke godt. Nissen var, som jeg sagde, i aktion året rundt. Og først omkring år 1820 bliver nissen kendt og elsket i de borgerlige kredse i København. De gjorde ham til denne her julenisse, som vi ser herovre. Nissen var i folketroen blevet beskrevet som en lille gammel mand på størrelse med 10-12 års barn. Og han skulle gå rundt klædt i gråt tøj, som i virkeligheden bare var bondens hverdagsdragt. Og det ser vi på tegningen der. Den røde hue var jo også det, som folk på landet gik med. Herrene i hvert fald. Den beskrivelse, man kendte for de gamle savn, den kom til at virke som inspiration for de danske kunstnere, som gik i gang med at udbrede og illustrere kendskabet til denne her julenisse. Det gjorde de for eksempel i eventyr og i tegninger. De første afbildninger eller illustrationer, vi har af en nisse, er faktisk denne her over fra 1848. Og sidenhen, der kommer han ud og passer på gårdens dyr, kan I se. Sidenhen så har nissen undergået rigtig mange forandringer.
Han har for eksempel fået sig en kone, denne smukke nissekone, der står her fra 1858. Han har også fået børn, og så har han fået nye og alternative steder at bo. Og det er altså alt sammen opfindelser, som ikke har rod i den oprindelige folketro, men er skabt af forfattere og kunstnere i løbet af 1800-tallet. Hun er da yndig, er hun, ikke? Ja. Han er måske heller ikke... Ja. Det er det første danske nisseægtepar. Bare så I ved det. Så har vi julemanden. Den moderne forestilling om julemanden er jo denne her ældre herre, som er rund og rar. Og han har hvidt skæg, og han har milde øjne. Han er altid klædt i en stor rød kåbe og har nogle store støvler på. Og alt er kantet med sådan hvid pels. Vi ser ham herovre. For de er der undrer jeg over, hvad det er, der står her, så er det en Coca-Cola. Nogle af jer har måske hørt om Coca-Colas julemand. Og det er jo faktisk en illustration af, hvordan julemanden ser ud i dag. Denne her julemand, som vi kender i dag, han har kun lidt mere end 100 år på bagen i den danske tradition. Hans udseende stammer først og fremmest fra USA. Og i USA hedder han jo Santa Claus. Santa Claus, det minder os om, at han oprindeligt var en helgen ved navn Sankt Nikolaus. Sankt Nikolaus havde helgendag den 6. december, og i mange mellemeuropæiske lande, blandt andet Holland, der er han kendt for at komme med gaver til børnene den 6. december på sin helgendag, eller sin navnekalenderdag. Han er kendt som helgen for søfarende og for børn og unge. Og i Danmark har vi rigtig mange kirker, som er viet til Sankt Nikolaus, eller Nikolaj, som vi kalder ham i Danmark. I Nakskov findes der for eksempel Sankt Nikolaj Kirke. Vi har i Nakskov simpelthen julemandens kirke. Det synes jeg er helt fantastisk. I 1600-tallet der var der mange hollændere, der udvandrede til Amerika. Og de tog deres juletraditioner med, blandt andet Sankt Nikolaus eller Sinterklaas, som han hedder på hollandsk. De tog med derovre, og hurtigt så blev han en del af de andre indvandrergruppers juletraditioner i det nye land. Der kom jo indvandrere fra mange steder i verden og fra mange dele af Europa, og sammen fik de skabt denne her fælles amerikanske, nordamerikanske julemand ved navn Santa Claus, som er simpelthen en ordret oversættelse af det hollandske ord Sinterklaas. Så der kom det fra. I modsætning til Sinterklaas, der kommer Santa Claus. Han kommer med julegaver julenat, og det gør han, fordi at englænderne jo også var udvandret til Amerika. Og i England havde man siden 1600-tallet haft en tradition med Father Christmas, altså far jul, der kom og gav børnene gaver julenat. Måske har I set på engelske film og amerikanske film, at man lukker julegaverne op om morgenen den 25. Og det er fordi, at julemanden har været om natten med gaverne til dem. På denne her måde, så blev de mange forskelligartede traditioner fra Europa smeltet sammen i Nordamerika og samlet til denne her amerikanske Santa Claus, som I ser afbildet her. Han er kommet ned gennem skorstenen. Det er også noget, man har fundet ud af over i Amerika, at han vil gøre. Og han er blevet transformeret til denne her. Man mener, at hans dragt måske kommer fra den hollandske bispekåbe eller et eller andet. Men nu ser han i hvert fald sådan her ud, at han har også fået rensdyr og små alfer, der hjælper ham over i Amerika. For cirka 100 år siden, der fik man genimporteret denne her julemand til Europa. Måske havde man glemt oprindelsen til ham, men pludselig begyndte man at se illustrationer af ham, når man fik breve fra Amerika og sådan noget. Og så dukkede han op igen i Europa, og i dag ved alle jo, hvem julemanden er. I Danmark har vi Peters jul, som første gang udkom i 1863. Og der optræder også en julemand-agtig person. Han hedder faktisk Den Gamle Jul. Han hedder ikke julemanden, men Den Gamle Jul. Og han har hverken rensdyr eller kane eller gaver.
og han kravler heller ikke ned gennem skorstenen. Han går rundt i byens gader i sin kappe og sine kanestøvler, og så prøver han at aflevere juletræet og den ægte julestemning i de familier, hvor børnene har været artige, for det kan han høre. Så det gælder bare om som barn at være sød, for ellers så går julemanden forbi det hus, hvor man ikke har været artig. Den her julemand, som kun er lidt mere end 100 år, selvom der er nogen, der prøver at fortælle os, at han er 700-900 år, det hører jeg tit i hvert fald, når man skal sætte alder på en julemand, så er han rigtig gammel, ikke? Men i virkeligheden er han kun lidt mere end 100 år, og han er jo helt optaget og accepteret i vores jul i dag. Og de små nisser, de er jo blevet degraderet til at være hans hjælpere. Prøv bare at tænke på alle de nisser, vi møder i tv-julekalendere. Jeg kan bare nævne Pyrus og Candice og Gyllengrød, der har vældig travlt med at hjælpe julemanden. Og det har de vist også i Nissebanden. Så de stakkels nisser er altså blevet underlagt denne her amerikanske julemand. Sådan kan det gå. Så jeg vokser op med hvid jul hver eneste år, og det er jeg glad for. På mandag har vi årets sidste julegæst i TVM-studiet. Det er cheftræner Jakob Larsen fra NFH i Nykøbing. Han fortæller om sit liv, sin opvækst og ikke mindst om at træne NFH Dameligaen. Altså mine bedsteforældre havde plastikjuletræ, fordi de var fra en tid, hvor man ikke fik importeret juletræ. De kom jo med sidste skib. Vi boede der med Nitok, da jeg var fra 0 til 4-5 år. Det ligger sådan i Midtgrønland, nede i den der zone, hvor man kan sejle med skib hele året. Så flyttede vi til Nordgrønland i Lulistat, det der også kaldes Jakobshavn på dansk. Nu skal vi kigge tilbage til julemarkedet i Horbelev Forsamlingshus. Det er en optagelse, vi har lavet tilbage i 2015. Det skal du få i julegave.
tykke på. Og den der prædiker kævel og spid, skal få kævel til evig tid. Nu skal vi tilbage til 2015, da der nåede at blive tændt for juletræet to gange på Nykøbing Torv. Først blev det tændt i slutningen af november, men da der skulle laves en juleby, hvor der skulle sættes en majstang op i midten, var der ikke plads til juletræet, så i starten af december blev det fjernet igen. Så mange, at man besluttede at ville sætte et nyt juletræ op, men der var ikke plads der, hvor majstangen stod, så derfor måtte man grave ned og gøre plads til et juletræ ved siden af. Og midt i december kunne man så sige undskyld og tænde juletræet endnu en gang. Vi starter med at lægge ud og sige, at vi er selvfølgelig meget ked af alt det postyr, der har været omkring juletræet. Der er ikke nogen af os i Cityforeningens aktivitetsudvalg eller bestyrelse, der på nogen måde har været ude på at genere folk. Man benyttede lejligheden til at præsentere en ny håndboldspiller i NFH, og hun fik så lov til at tænde juletræet. Merry Christmas. Og dermed nåede Nykøbing Falster altså at have to forskellige juletræer på torvet i 2015. Samtidig var det 100-året for, at det første juletræ blev stillet op i Nykøbing, og dengang stod det på Lille Torv. Så er udsendelsen nået til vejs ende. Det her det er billeder af det store juleoptog i Saxkøbing for år tilbage. Det bliver ikke til noget i år på grund af coronavirus. TVM kommer til gengæld tilbage igen på mandag kl. 22 med meget mere lokal tv. Og indtil da kan du læse mere om os på vores hjemmeside tv-m.dk eller på vores Facebook-side. Tak for nu og på gensyn.